world, Woo's world, overser, fede ting. Woo, her i Woo's world, ikke? Der er planen jo, at du tester forskellige ting. Og i dag, der skal du anmelde håndcremer. Og dit belæg for at anmelde håndcremer er? Jamen, det er jo min nysgerrighed. Og så har jeg altid døjet med tørre hænder. Du klør dig også meget bag dit venstre øre lige nu. Kan du lige prøve at sætte det op i kameraet? Jeg tror faktisk, det er fordi, jeg har lånt min kærestes halsteklæde. Og der er åbenbart alpaka-hår i. Jeg ved ikke, om det er fordi, at jeg er overfølsom over for alpaka. Men det har jo alligevel stået på i 3 måneder nu. Vi skal til den første creme. Værsgo. Yes, den første her, det er den dyreste. Det er Elisabeth Arden. Og ja, det er 8-hour cream. I reklamerer med, at det er gode til brows og cracked lips. Dine læber kan godt se det flækket ud, faktisk. Har du med vilje tørret dem lidt ud før testen? Det hydrerer dine læber. Nej, det bliver de altid. Ja, okay. Den har en underlig lugt, synes jeg. Kan du beskrive lugten? Ja, så sådan timian. Du er fra Journalisthøjskolen, ikke? Nej, jeg er fra Syddansk Universitet. Nå, ja, okay. Hvorfor søgte du ind på Syddansk og ikke Journalisthøjskolen? Jamen, jeg søgte ind på begge, men jeg kom kun ind på SDU. Var det 40 spørgsmål om trivia? Ja, det var sådan noget med kemi, ikke også? Og kemi? Og så for eksempel sådan noget, hvad en dunhammer er. Dunhammer, det er en blomst, ikke? Jo, grund til, at jeg kan huske, hvad en dunhammer det var fordi min mor havde en blomsterbutik. Nå. Og så blev jeg tvunget med ud til en sø, for at de er jo fredet. Men så klippede hun dem af, så stod vi der i smug, og så puttede ned, så hun kunne putte dem i buketterne. Så den næste, du var Matas Mænd, jeg erhvervede mig her. Matas Mænd. Ikke en mænd. Altså, det er jo ikke en mænd. Men så gik han over vejen. Det er jo mand. Mand. Præcis. Mand. Matas Mænd. Jeg synes faktisk, den har en rigtig dejlig konsistens. Ja. Den kunne jeg egentlig godt gå hen og anbefale, og så samtidig med, at prisen, det er jo ikke... Det er jo faktisk, det er jo ikke voldsomt. Så den kan du godt lide. Apropos din mor jo. Ja. Så har hun jo været kæreste med Lars Lilholt, da hun var yngre. Er det ikke korrekt? Jo. Han havde sådan en band på sådan en café, man kom på, da man var ung. Og så blev hun kæreste med Lars Lilholt der. Ja. Lad os se creme nummer 3. Jamen, det er en bioterm. Biomance. Men det er age delaying. Det er sådan noget, der er lidt dumt, ikke også? Men den dufter godt. Okay, bare creme dig ind. Bare et godt lag på hænderne, og så op i panden. Præcis. Og så fortæl, imens du cremer dig ind, så ved jeg, at Niels vores klipper, han smider noget rigtig liderlig musik på nu. Så creme dig ind lidt langsomt, creme dig ind lidt langsomt, stille og roligt. Som om, at der var stille og rolig musik, og så møjs det rigtig ind i her. Åh, det er godt. Lige nu er jeg ikke din chef. Lige nu er jeg bare en tilfældig mand, der interviewer dig. Ja. Vi er nået til creme nummer 4. Jamen se, creme nummer 4, det er jo faktisk en hjemme fra mit eget skab. Kopaldesalve! Det er den, jeg altid har brugt. Det er kopaldesalve. Ja, jeg kan jo genkende. Noget andet, jeg går døje med, det er min hæle. Altså, de bliver så tørre. Så der er kopaldesalve faktisk rigtig godt til. Du vil godt komme med en disclaimer. Og det er, kan jeg se, at vi skal jo teste creme nummer 4. Og nu vil du se Wu smøre sin hæle ind i kopaldesalven. Ja, altså, før hold efter. Da kæft. Men lad os se, hvordan du cremer hælen ind. Det er egentlig bare en fin klat. Ja. Nu vil jeg lige sige, jeg har mødt Lars Lilholt en del gange igennem tiden. Og han er en meget, meget, meget dejlig mand. Og jeg tror, hans libido er kæmpestor. Han er en rigtig dunhammer, som man siger. Hvad hedder din mor? Solvej. Solvej, hun har altså rigtig fået Lilholts dunhammer. Sidste creme. Jamen se, man kan også lave sin egen creme, har jeg hørt. Så jeg har lavet min egen creme her. Som du har smidt op i et gammelt glas... Hvad står der? Wok paste? Jeg tror, det er Thai green curry paste. Har du renset den af for green curry paste inden? Ja, det er jo så det, fordi jeg har nok ikke gjort det så godt og grundigt rent, som jeg burde. Fordi det dufter faktisk stadigvæk af... Ved du hvad? Så vil jeg godt have... Jeg har allerede fundet testområdet. Du smører deres forlæbe nu. Hvad synes du om konsistensen af det? Den er lidt for tyk. Jeg prøvede at have den til at stå i solen, for at måske kunne gøre den lidt mere blød. Men jeg tror, det er det der bivoks, jeg har puttet for meget af. Jeg prøver at køre meget på panden. Jeg tror også... Jo. Nej, det gør ikke noget. Skal du ikke? Det er godt derfor. Det er rigtig godt. Oh. Ja, det er ikke dumt. Nu er vi kommet til der, hvor du skal vælge en favorit, og du skal fortælle os, hvorfor det er favoritten. Værsgo. Jamen, jeg må egentlig gå med, hvad hedder det, min egen
klassikeren Cuba Desalva. Hvorfor? Man kan købe den mange steder, og så er den billig. Og den gør sådan set det samme, som alle de andre cremer gør. Hvis vi skal anmelde noget en anden dag, hvad skulle det så være? Jamen, nu var der jo det der med Pornhub Premium, som er gratis lige pc i coronatiden. Men det kunne være en mulighed. Nej, det skal vi ikke anmelde. Jeg tror også, jeg skal i bad nu. Ja, det er en god idé. Farvel.